Opgave 1a. Beregn det gennemsnitlige antal cigaretter per person. Der er 68 cigaretter til 8 personer. 68 divideret med 8 er lige med 8,5 cigaretter til hver person. B. Der er 2 personer blandt de 8, der ikke ryger. Hvor meget ryger de 6 ryger i gennemsnit? 2 af dem ryger ikke, så gennemsnit er 68 divideret med 6 lige med 11,33. C. Der er en storryger blandt de 6, som ryger 33 cigaretter om dagen. Hvor meget ryger de 5 andre ryger i gennemsnit om dagen? En af rygerne ryger 33 cigaretter, så er der 35 cigaretter tilbage, fordi 68 minus 33 lige med 35. Så 35 divideret med 5 lige med 7 cigaretter. I gennemsnit. Ja. Opgave 1d. Hvad betyder det for gennemsnittet, at der er 2 ikke-rygere blandt de 8, der blev spurgt? Begrund dit svar. Med alle 8 personer bliver der røget 8,5 cigaretter. Med 6 personer bliver der røget 11,33 cigaretter i gennemsnit. Det er en forskel på 2,83 cigaret. Yes. E. Hvad betyder det for gennemsnit, at der er en storryger blandt de 8, der bliver spurgt? Begrund dit svar. Storrygeren røg cirka halvdelen, så gennemsnittet blev meget mindre uden ham. Gennemsnittet for alle 8 er 8,5 cigaretter, og med storrygeren er det 7 cigaretter i gennemsnit. Så det faldt med 1,5 cigaret. Og kæft, du dårlig ret.